er så smukt. Velkommen til jer alle sammen, og tak for at jeg må få lov til at komme. Det er super hammerende stort. Det er noget så fedt at se, hvor mange der er dukket op. Godt med, at jeg føler mig lidt ung her, men det gør heller ikke noget. Jeg er som en, der hedder Camilla Tak. Jeg er lige fyldt 28 år gammel i april måned. Til daglig, da jeg er lærer som Roskilde Kleinsmed på VM Sammen. At være i kvindefag eller i mandefag som kvinde, det kan godt være lidt hårdt, men det gør ingenting. Og har man ligesom mig en drøm om, at det er bare noget, man gerne vil, så skal man gøre det, man skal stole på sig selv, og man skal tro på sig selv. Jeg havde tankegangen, da jeg startede i lærer, at jeg nu stærk nok til det her fag? Kan jeg nu løfte lige så meget som de andre? Men det skal man simpelthen ikke være bange for, man ikke kan. For det gør vi simpelthen. Det gør min magt for heller ikke. Vi lever i nutidens Danmark, hvor der er så mange hjælpemidler til os alle sammen. Så vi hjælper alle sammen hinanden, og er man glad og smilende, som jeg eventuelt også er en person, der er, så er der altid hjælp at indhente. Lige pludselig, så går tiden også bare derudad, og jeg kan sige, som noget af det fedeste, synes jeg personligt, når året er omme her, så skal jeg til min svendeprøve, og så har jeg været lærer i 4 år, og det føles kun som 2. Og jeg tror uden at lyve, hvis jeg siger det, til enten den makker eller den makker, jeg kommer hen til, kan du ikke lige hjælpe mig. Alle de smidte, de har i hænderne, som den kvinde jeg er, så kan alle andre kvinder også komme ind i faget. Vi kan lige præcis, hvad vi vil, og det er simpelthen ikke så farligt. Gør, hvad I gerne vil. VM Tarm er det varmeste sted at komme ind på. Siger du eventuelt har lidt svært ved at stå med vinkelslivere, eller har lidt svært med det her med højden, så er det ikke noget problem. Så hjælper vi hinanden alle sammen. Hvor der vil jeg dig vej, gå hen og tro på dig selv. Gør det, der gør dig glad. Og hvis det er at hoppe ind i mandeverden, så lad være med at tøve på det. Spring ud i det. Det er simpelthen ikke så farligt. Jeg fandt ud af, at der var ikke nogen, der ved mig i den anden ende. Og jeg står lige lidt med svendebrød i hånden og er noget så stolt over mig selv. For jeg kan nøjagtigt det samme, som alle mændene også kan. Så I kan bare pakke sammen derudad. Ikke så meget mere andet. Jeg vil trække tiden helt vildt langt ud. Jeg vil kun sige, hvis man står og har lysten til eller drømmen, så skal man springe ud i det, så skal man gøre det. Er der nogen, der har lyst til at spørge mig om noget generelt, så må man også gerne komme til mig og spørge mig. Og ellers så VM-tarm er det sødeste og de sødeste mennesker at snakke med. Og de bider ikke. Tag handen af dem alle sammen og prøv lykken. Og så vil jeg ikke tage mere tid og håbe det går, at der er nogen, der eventuelt kan køre med nysgerrig, så må man gerne komme hen til mig. Og så vil jeg sige tak for ordene og have en rigtig dejlig dag alle sammen.